Hey. Det er derfor, jeg hader jubel. Hey. Hvad er rengøringsråd? Det har sgu da ikke kigget. Det virker sgu da dumt. Nej, det gør jeg ikke. Jeg går den. Min ven, stop! Stop dig selv, Tony. Stop dig selv. Lenny, hej lige. Stop. Hey! Hey. Se, hvad jeg fandt! Hvad du fandt, mand? Jeg fandt en af din mor. Ved du, hvad jeg tænker? Jeg tænker et grenage. De fem snu til nisser. Det er dumt. 5 sider, så klipper pap ud. Ej, vi tager den med. Vi tager den med for et feders skyld. Hvor fanden er vores bitches, mand? Vores skægge hos. Jeg har brug for nogle killinger right away. Fuck, hvad jeg Killing tænker. motherfucker. Gud. Olga! Ursula! Hvad er det, mit øje syner? Var det fællesskruet rengøringsrum? Kan piger virkelig spille pool? Og var det helt tilfældigt, at der var hjerter på væggene? Se med i næste afsnit.